Jeg er bare så bange for, at du synes, jeg er åndssvag. Jeg synes, det er frækt. Jeg synes, du er fræk. Nu tager vi dig ud, og så ser vi, om vi er stemning. Og hvis ikke, det er ikke noget problem. Vi skal ikke tage af os. Bare fortsæt med det i gang med. Lad dem gå. De forsvinder. Sara, lad være med det der!